Vietnamkrigen vandrer væk fra 1959 til 1975. Krigen blev en sejr for Nordvietnam og Vietcong, og endte med et genforenet Vietnam under et kommunistisk styre. Møde mange mennesker, det var så tragisk. Hold kæft, hvor var det tragisk. Ja, det var i kold krig. Ja, det var en kold krig. USA sendte et stort antal soldater til Sydvietnam. En del af USA's allierede bidrog også med tropper. Amerikanske militærrådgiver blev sendt til Vietnam fra 1950. Så stjal vi franske tropper. Hvor mange mennesker, det var så tragisk. Hold kæft, hvor var det tragisk. Det var en kold krig. Det var mange mennesker, det var så tragisk. Hold kæft, hvor var det tragisk. Det var en kold krig. Ja, det var en kold krig. Jeg ville have fred, sagde John Kennedy. Der var fredsforhandlinger i 1973. De forlod landet i 75. Ja, i 75. Det var i 75. Krigen dræbte 5,7 millioner vietnamesere. Der døde mange mennesker. Det var så tragisk. Og kæft, hvor var det tragisk. Det var en kold krig. Der var mange mennesker. Det var så tragisk. Og kæft, hvor var det tragisk. Det var en kold krig. Ja, det var en kold krig. Det var en kold krig. Skud til the particle, man.